Allô, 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 allô. Ho, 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 ho. Gleðileg jól og gott og farsælt komandi ár. Jeg håber, I får lavet nogle gode dekorationer med masser af gran. Jeg ønsker mig selv stearinlys til mine, så jeg håber, I kommer godt ind i det nye år. Jeg forstår ikke, hvorfor den her nissehue er så stor. Hvis I kan hjælpe mig, så... Der er en på holdet, der har et rigtig, rigtig, rigtig stort hoved, så... Hvis I kan hjælpe mig, så vil jeg gerne hjælpe jer og sige, at jeg tror, det er Cornelius' nissehue. Fordi den er XXXXXL. Hej alle sammen derude. Tusind tak for støtten, og glædelig jul og godt nytår. Feliz Navidad. Feliz Navidad. God jul og godt nytår og alt, hvad der nu engang hører til. God jul og godt nytår. Jeg vil gerne ønske alle en rigtig god jul. Olá pessoal, tô passando aqui para deixar um Feliz Natal para todo mundo aí e um belo ano novo também para todos e um grande abraço, Claudemir. Hej alle sammen. Jeg håber, I får en rigtig god jul og et godt nytår. Tak for støtten. Jeg ved, det har været lidt op og ned, men heldigvis mest op her på det sidste, så vi glæder os til foråret og til at se jer igen, så ha' det godt. I foråret, der håber vi på at kunne give jer en kalendergave i løbet af året, som vil byde på en masse sejre og forhåbentlig mesterskab. Vi er alle sammen sindssygt glade for at støtte i år, og I har betydet meget for os, og vi håber, vi kan nå at indhente jyderne derovre i foråret, så vi har brug for alt jeres støtte og fremadrettet. Rigtig mange tak for jeres støtte i efteråret. Det har betydet meget. Glæder mig til at se jer igen til foråret. Hi guys, I hope everybody have a great Christmas. And I hope to see you next year. Have a nice next year hos. Glædelig jul og godt nytår. Tusind tak for støtten. Håber på at se jer igen næste år. Og så håber jeg på, at vi kan nå jyderne. Hey, prættig kerstfest. Jeg håber til jul i allemal. Glædelig jul alle sammen. Vi er på vej mod sæsonens afslutning, og vi vil bare ønske jer alle sammen et godt nytår og glædelig jul. Og vores nytårsforsæt her, kan jeg love jer for 100%, er at vinde det danske mesterskab, så forhåbentlig kan vi fejre det sammen til sommer. Det er i hvert fald målet herfra. Hey, prættig kerstfest. Jeg håber naturligvis en lat endejærs cadeau kunne give op til en van het jaar. Bye-bye. Tusind tak for støtten alle sammen, og I må have en rigtig god jul og et godt nytår, og jeg håber selvfølgelig på, at I fortsætter den dejlige support, jeg har gjort hidtil. Så vi ses til foråret, hvor vi forhåbentlig kan slå jyderne og vinde guld. Hej hej alle FCK-fans og supportere. Jeg vil ønske jer alle en rigtig god jul og et godt nyt år. Så ønsker jeg igen et godt nyt år, så ses vi i början av nästa år. Och så hoppas jag att vi står tillsammans i maj och firar en seger i Superligan. Hej med allesammen. Jag vill starta med att säga tack för i år. Vi hoppas selvfølgelig, att I kommer och stöttar oss till foråret, hvor vi vil sætte alt ind på at jagte det guld der. Så glædelig jul og godt nytår, og stort tak herfra. Hello, best wishes and a Merry Christmas to everybody. I hope we can give you a late Christmas present at the end of the season. Bye bye. Jeg vil ønske alle FCK-fans en god jul og et godt nyt år. Og så ser vi frem mod den andre halvdelen af sæsonen. Da skal vi jage Midtjylland. Ha det bra, hej. God nytår og... Nej. God jul og godt nytår. Så vi ses. God jul. Vi ses. Hvorfor siger jeg det? Nej, det får ni klippe af. Det går jo ikke. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.